Hej kære mennesker. Jeg har lige haft en oplevelse, som jeg vil dele med jer. Og der er nogen af jer, for hvem historien måske vil være ekstra interessant. Og det er jer, som enten selv lider af angst, eller som kender nogen, der lider af angst. Jeg fik et voldsomt overbelastningskollaps for 4 år siden til april, 24. april. Og en følge af det, det var, at jeg havde sindssyg angst, altså sådan helt ufattelig. Og det bokser jeg stadigvæk med senfølgerne af. Og det er faktisk blevet rigtig meget bedre. Men så lige her for halvanden times tid siden, så var jeg nede at træne. Og så gjorde jeg noget, sådan noget med at gå, og I ved, gå op og så gå ned på gulvet og noget med nogle vægte i en lang øvelse. Og så kom jeg, så blev min hjerterytme rigtig, rigtig hurtig. Og det, som sker, når min hjerterytme bliver rigtig, rigtig hurtig, det er, at så får jeg, så trigges de der angstanfald. Og der var ikke noget i vejen, kan man sige. Det var der engang, men nu så er det simpelthen bare, at en stærkt forhøjet hjerterytme hos mig igangsætter et angstanfald. Og måden det er for mig, det er, at jeg begynder sådan at ryste indeni, og så begynder min krop at ryste, og jeg får tårer i øjnene, og min mund begynder at bevæge sig, og, altså sådan ufrivilligt, og det er meget ubehageligt, meget, meget ubehageligt. Og heldigvis, så har jeg trods alt fået det så meget bedre, at jeg ligesom kunne få styr på mig selv igen, og så lavede jeg bare sådan lidt hygge træning resten af tiden. Men nu, så har jeg sådan en følelse af, at bunden er slået ud af mig. Lidt ligesom når man har en fastelavnstønde, så ved I sådan boing, så går bunden bare ud. Man kan også sammenligne det lidt med det her gode udtryk, at nogle gange så trækkes tæppet væk under en. Og det er præcis sådan, jeg har det. Man kan nok ikke se det på mig, medmindre man så kender mig rigtig, rigtig godt. Og det er jo heller ikke værre, end at jeg kan sætte mig ned og lave en video til jer, for lige at prøve at dele erfaringen i håb om, at nogen måske kan gavnes heraf. Jeg havde planer om at lave nogle forskellige ting i dag, og det må jeg aflyse, og jeg skulle også noget i morgen, og det er heller ikke sikkert, at det kommer til at gå, fordi det, der sker inde i mig, det er, at her i solar plexus, der har jeg det lidt på samme måde, som hvis I forestiller jer, at der var kørt et lyntog igennem min krop. Den der, I ved, hvis man står på en station, på en perron, og så der kommer et tog, som bare brager igennem, man bliver sådan en vuh, blæst, og sådan den følelse får jeg i her i solar plexus. Og så får jeg en følelse af at være utrolig træt. Og sådan helt, I ved, puh, jeg kunne lige lægge mig ned og sove nu, og det er også derfor, jeg sidder og laver den her video, i stedet for at gå. Det er, så giver jeg mig selv en pause. Og en ting, det er alt det her med angstanfald. Jeg ved ikke rigtig noget om angst, udover hvad jeg selv har erfaret om det, som en følge af det her voldsomme overbelastningskollaps. Så der kan jeg ikke være til så stor gavn. Men noget, som jeg tror måske kan gavne nogen, det er, at man skal huske, at når noget går galt på et område, eller når noget ikke er godt på et område, og det er ikke rart at have. Det er ikke rart at være så skrøbelig på den her måde, som jeg er det. Så kan man godt sige, nå jamen, alt er, som det skal være, og bla bla bla, ikke? Og det ved jeg godt i det meget store perspektiv. Men fra menneskeperspektivet, som jeg jo gør en del for at befinde mig i, så er det ikke rart at have det sådan. Og så vidt muligt, at man kan undlade at kaste nogen dom over sig selv, eller hvordan man har forvaltet sig selv, eller hvordan andre, alt det der. Hvis man prøver at undgå det, og så bare konstatere, at det er bare mega ufedt at have det sådan, punktum. Nyt afsnit. Så er det sådan, at man faktisk på andre områder godt kan trives rigtig fint. Og det synes jeg er lidt skægt, fordi det minder mig om noget, som er gavnligt for os alle at huske. Og det er, at der er meget få ting i verden, der er sort-hvide. Alt stort set er nuancer og grader. Så man kan sige, er Lone rask? Ja, på nogle områder. Der fungerer jeg rigtig, rigtig fint. Og der er nogle andre områder, jeg fungerer overordentligt dårligt på. Og hvis de områder, hvor jeg fungerer dårligt, hvis de områder, kan man sige, bliver særligt belastede, så spredes det ud i de områder, hvor jeg ellers fungerer rigtig, rigtig fint. Og hvordan man sådan håndterer det, det er en lang, lang, lang snak, og den er meget individuel. Men jeg synes, det er vigtigt at holde sig for øje, at tingene er ikke enten eller. Der er nogle områder, hvor man godt kan fungere godt, og så er der andre, hvor det ikke fungerer så godt. Fordi det, man skal huske her i livet, både når det handler om en selv, og når man i den verden, vi går i, der er nuancer her i tilværelsen.
Det er ikke altid folk, der bliver frikendt. Det er ikke altid, at de er skyldløse. Folk, der bliver dømt. Det er ikke altid, at de er skyldige i det, de bliver dømt i. Når mennesker begår... Altså, ja, nu begynder min koncentration at ryge. Det er også en af det med det her stress her, der jeg kan næsten... Jeg har svært ved at tænke i længere tid af gangen. Men pointen er, at ting er nuanceret, og det er sjældent enten eller. Og så det her med, at hvis noget vælter i et område af ens liv, så er det ikke det samme som, at alle andre områder også er noget lort. Det kan simpelthen bare være, at de bliver påvirket af det område, hvor det ikke går godt på. Og så kan man tage sig selv lidt i hånden og nusse sig selv på kinden og sige, okay, det er simpelthen ikke så slemt, som det mærkes eller det føles lige nu. Nu er det bare skvulpet over. Det er ikke rart, og det er vi med på, men der er ikke, der er oversvømmelse. Bunden er ikke gået ud af hele ballonet. Bunden kan ikke gå ud af ballon. Ja, der kan jeg selv til. Nå. Jeg håber, I har fået noget ud af det her. Jeg synes, at det var vigtigt at sige tak, fordi I følger med derude. Det er dejligt, at I er der.